Ej, han står der. Hej, min dreng. Hej. Velkommen til kontinentet. Så er I her jo. Nisse snakker så meget om jer. Det danske immersion, det er fantastisk. Ja. Hvad laver du egentlig hernede? Jeg tager mig jo af alt det her, ikke? Jeg er en lille dronning. Jeg kan holde ud og se dig blive så lille, når du taler med ham. Today, you deal on your own. And on your own, you have no power against the buyers. They will break you. Play as a team, and they can't break you. Altså, hvis I vidste, hvor længe Niels har kæmpet for det projekt. So you're not going to be one of those wives that stays at home while the men go off to save the world? No, I plan to save it myself. Tænk, du kan holde ud og arbejde på det der kaos? Jeg vil ikke kunne holde ud ikke at arbejde. Det er bare et spørgsmål om tid, før vi flytter et andet sted hen, der er brug for hjælp. Without family, you're nothing. Not where I'm from. This is Liberty Mzungu, Church of Music. Imagine if we had our place of our own, like Liberty. Opkøberne, de tror landmændene, så det hele er ved at falde fuldstændig fra hinanden. Det er Afrika. What are your dreams, Marcus? Freedom.